Så YouTube, velkommen til en video, og i dag sidder vi hjemme ved mig sammen med en af mine venner. Hej. Og vi laver waterbottle flip. Den første, der får 3 waterbottle flips, vinder. Og taberen skal spise en teskefuld af sennup. Det har vi prøvet at gennemgå før. Ja, fordi at men optagelsen, det gik ikke særlig godt. Og lad os bare komme i gang. Nej! Det er kun mig, der er en. 2! Nej. Oh, shit. Kameraet. Okay. Jeg har 2. No. 2. No. Jeg har en. Ja! 3-0! Yeah! Fucking grip, mand. Okay, Emil, den skal ikke være helt oppe på toppen. Det skal bare være lidt. Husk nu ryst. Nej, den er rystet. Jeg siger bare stop. Nej, jeg kan. Skal jeg vise dig, hvor meget du skal have på? Sådan der. Lille klat mere. Lille klat mere. Ja. Det drypper lidt. Her har vi sennuppen. Og jeg kan lugte det stærkt. Det er ikke så stærkt, Emil. Bare synk det. Synk det. Synk det. Kan så hæppe på ham, YouTuber. Jeg kan få lige så meget. Det var det for den her video. Ses i den næste video. Hej.